Nu glemte jeg at filme, men tør jeg løfte den her igen. Det ligger der. Nu kommer jeg til at proppe sådan en der oven på hunden. Just for the film, men den der over, den er der også. Lige sådan der. Kameraet der. Det er ikke det smukkeste filmiske værk, det må man sige. Og så er der det der, jeg synes er svært. Så skal den lægges ned over, uden der egentlig er plads. Jeg vil sige, at det var godt nok. Så skal vi have lagt, skulle jeg have sat nogle ting op. Jeg ville egentlig gerne have den ned i. Det var jo så ikke en af de ting, der stod der i forvejen. Det var noget af det her, ikke? Den her vil jeg gerne have lavet, fordi min kaffekande er gået i stykker. Jeg vil gerne se, at jeg har lavet... nej, hvorfor filmer jeg op i der? Det er fordi, det er skidesvært, synes jeg. At filme samtidig. Hvordan pokker gør folk? Der. Så har vi den der stående der. Måske kunne den komme lidt længere over. Så der var plads. Der. Godt se, der var masser af plads, er der ikke det? Så har vi det der. Så har jeg den der. Den har faktisk stået i flere år også. Fordi der ikke var plads i. Der er masser af plads. Altså, så var det jo meningen, det var den der. Men den kan jo ikke være der. Den kan jo ikke være der. Så det må blive næste gang, der er en glasur. Så den kommer herop at stå. De her afventer, de skal faktisk også op og glaseres. Men de her, der skal jeg lige have noget lim, for der er nogle ting, der skal limes på, før de bliver brændt igen. Og så har jeg en kundes ting der. Så har jeg lavet nogle sokler her, sådan så de, og jeg er lidt tjusket, det ved jeg godt. Så det kan komme op og stå, eller hylden kan komme lidt højere op. Hvis de bliver for wobbly, så kan man slibe dem nedenunder. Yes. Den der er ikke helt samme højde, men den får bare... der er faktisk ikke nogen af dem, der helt er lige høje. Men de får bare noget at stå på. Og så har jeg lavet huller i, fordi man så kan sætte ting i også. Og ja, så det er sådan multiværktøj. Hvis man laver en ske, så kan den stå der. Jamen altså. Genialt. Genialt. Det her, det er også sådan en. Der kan man se, jeg har flere af dem, så kan man sætte en pind ind i, og så kan man hænge ting fra der, ikke? Ja. Ja. Og det der til en biskfejre også, som skal biskfejre sammen, og det er faktisk en bestilling på nogle charms. Eller vedhæng, som det vel hedder på dansk. Den der, det er så til en ring, kan jeg se. Der er ikke noget til øsken. Og til at hænge en halskæde, ja. Det. Så tror jeg, har jeg. Nej, jeg lægger lige, nu skal videoen heller ikke blive for lang. Jeg lægger lige de her ned. De kommer derned og ligge. Derned og ligge. Og så kommer skeen derpå, men det kan jeg, hvis det ikke gør, kan det være. Jeg gør sådan der, jeg lægger det. Så kan de komme derover. De kan komme derover. Og så der. Og den der, kunne den sidste hund ikke godt være der? Kunne den sidste hund ikke godt være der, hvis vi nu flytter den der, lægger hun i? Og sætter den der. Og det kan den altså godt.
Sådan der.